ikke så sjovt med Frøken Skov. Hvad skal jeg så lave i dag? Måske skulle jeg cykle en tur? Eller tage ned til søen og bade? Jeg kunne måske også... Se for... Nu har jeg spildt mælk ud over det hele. Det er faktisk ret sjovt med mælk. Man kan drikke det, men det kan også blive til ost og yoghurt. Altså mælken, den får man fra koen, og så bliver den kørt ud på mejeriet, hvor de har de her store maskiner, der laver det som ost, mælk eller yoghurt. Men i gamle dage var det meget anderledes. I gamle dage var det meget anderledes. I gamle dage stod man meget tidligt op om morgenen for at malke køerne med hænderne. Men i dag har vi nogle store maskiner til at gøre det for en. Nu vil jeg prøve at se, hvordan det smager. Det smager lidt af sødmælk. Lidt federe end det, man har hjemme i køleskabet.